Hej og velkommen til min første og eneste unboxing video. Som I kan se har jeg fået en kasse, og jeg har skiftet nogle andre bøger, men de er ikke så interessante. Det er nogle af Churchill, sådan en gammel mand fra for lang tid siden. Han er også tyk. Ja. Skal vi se? Vi har fået den her kasse i dag, og den har jeg ventet på for evigt. Hvad skal vi se? Vil du være med, Misha? Okay. Vi åbner. Misha, du står lidt i vejen. Okay. Ui! Okay, vi åbner her. Oh my god! Kvaliteten er dejlig. Den er jo tør. Og så har vi papir til Misha. Bedste legetøj ever. Og så har vi fået alle 3 tegneserier fra den første sæson. Jeg har selvfølgelig læst bøgerne. Og den er den første kasse. Og så har vi jeg er nemlig snart færdig med den serie, der er for inden den her. Så det er bare dejligt. Så har jeg noget at give mig til i ferien. Og en god dag.